Filmen, du nu skal se, er et oplæg til debat om arbejdsmiljø for lastbilchauffører i Post Danmark. Første del indeholder 10 situationer, som enten modarbejder et godt arbejdsmiljø, eller er direkte skadelige for sundheden. Test din viden om arbejdsmiljø og find 10 fejl. I anden del af filmen gennemgår vi fejlene. Jørgen er en glad mand. Han er nemlig chauffør i Post Danmark. Hver morgen, når Jørgen står op, stråler han som en lille sol. Inden arbejdsdagen begynder, får Jørgen sig lige en kop kaffe og en sludder med sine kolleger. Arbejdet glider som smurt, når Jørgen først tager fat. Og Jørgen er ikke bange for at tage fat. Og vupti, så er bilen pakket og tjekket. Olie, lys, dæk, alt er i skønneste orden. Jørgen er hurtig, også selvom det ikke lige TC. Hovsa! Nå, det gjorde vist ikke ondt, vel, Jørgen? Han har tjek på det, har han. Og han er 3 minutter foran sin køreplan. Jørgen har taget en beslutning. Han lader sig ikke stresse. Det har han besluttet en gang for alle. Så når en kunde er forsinket, så tager Jørgen det stille og roligt, dufter til en blomst, lytter til fuglene. Og når der indimellem skal omlæsses, så er det ikke fra Jørgen, man hører det mindste kny. Da han var lille, sagde Jørgens mor altid til ham, at man skal være god ved sig selv. Det er hemmeligheden ved at føle sig godt tilpas. Så Jørgen lytter til sin mave, og Jørgens mave er ikke i tvivl. Den vil have kulhydrater. Nu er Jørgens mave tilfreds, men det er Jørgens køreplan ikke. Han er kommet bagud, meget bagud, og pludselig har Jørgen en hel masse, han skal have indhentet. Men Jørgen lader sig ikke stresse. Det har han besluttet en gang for alle. Rødt igen. Her plejer der aldrig at være rødt. Aldrig. Jørgen føler lige pludselig, at alle lyskrydsene har rottet sig sammen imod ham. Hvorfor skifter det ikke? Det må da være gået i stykker. Ja, det er Jørgen. Hej Jørgen, Jørgen her igen. Dag, Jørgen. Ja, så nu... Det er kørselsdisponenten. Han vil have Jørgen til at tage 2 ekstra kunder. De ligger ikke så langt fra hans rute. Jørgen synes nu, de ligger ret langt fra hans rute. Men han er en glad og positiv mand, så Jørgen siger, jo, det kan jeg da sagtens klare. Der er ikke så langt. Jo, det kan jeg sagtens klare. Der er ikke så langt. Det er aften, klokken er 10:30, og Jørgen kommer hjem. Endelig. Hej, baby. Han er fyldt med alle de gode og spændende oplevelser, han har haft i løbet af dagen, og har ikke spor lyst til at gå i seng. Nu skal han være rigtig god ved sig selv. Det har han fortjent. Endnu en dejlig dag i Post Danmark er slut.
Det er mange år siden arbejdsmiljø kun handlede om arbejdsulykker og sikkerhed på arbejdspladsen. I dag handler det også om sundhed, trivsel, arbejdsglæde og rummelighed. Det har både med fysisk og psykisk arbejdsmiljø at gøre. Og det indebærer, at hver enkelt må forholde sig aktivt til egne levevaner og levevis. Håndtering af 2 PC'er ad gangen øger risikoen for skader og nedslidning på både ryg og skuldre. Mere end hver 4. arbejdsulykke blandt chaufførerne i Post Danmark sker ved kørsel og arbejde med postcontainere eller bakkevogne. Sker det nogle gange, at du kører med 2 fyldte PC'er på en gang? Nej, det gør jeg ikke. Men tomme? Heller ikke. Heller ikke? Aldrig? Nej. Jeg har ikke fyldt det. Men tomme? Ja. 2 tomme har jeg været med til at trække, ja. Ja, og hvorfor gør du det? For at spare tid. Du kender godt reglerne, ikke? Reglerne er, at vi må gå med en gang. Dårlig ryg er noget, mange erhvervschauffører lider af. Og de mest udsatte har vist sig at være dem, der kører biler, de deler med andre. Ved at indstille sædet, så det passer til en selv, har man mulighed for at mindske belastningen på ryggen. Indstiller du sædet, hver gang du overtager en bil? Ja, det gør jeg faktisk. Det er pisket til at gøre, fordi jeg har lange ben og ja, alt andet lige. Det gør jeg, for ellers sidder man jo ikke godt. Her er et par gode råd. Sæt dig helt tilbage mod ryglænet. Stolen indstilles, så du sidder bekvemt i forhold til pedalerne, og så du har godt udsyn. Ryglænet indstilles, så armene er let bøjede. Indstil rettet, så det passer i højden. Og vær så opmærksom på lændestøtten. Ved en god indstilling af sædet skal den nederste del af ryggen have støtte og fuld kontakt med ryglænet. Fejl nummer 3 er en uopmærksomhedsfejl. Man er fraværende, tænker på andre ting, ser sig ikke for, og så sker ulykken. Den slags ulykker sker så ofte, at hver 7. arbejdsulykke blandt postchauffører er et såkaldt hændeligt uheld. Har du nogensinde været ude for det, man kunne kalde et hændeligt uheld? Ja, jeg prøver at skulle hoppe op i bilen, og så smutter min fod på trinbrættet, og så knaller jeg benet ind i trinbrættet. Så det har været lidt uheldigt. Men hvorfor tror du egentlig, det skete? Det var til dels på grund af for hurtigt, altså man måske for jage, og så havde der regnet den dag, så ens sko de var glat. Jeg tog et skridt ud i den blå luft fra liften. Og hvorfor tror du gjorde det? Det var fordi, jeg var uopmærksom og stod og snakkede med en nede på jorden. Springer man ned fra en lift i 75 cm højde, udsættes både ankler, knæ, hofter og ryg for en belastning, der er dobbelt så stor som kroppens egen vægt. Det kan give pludselige skader, såvel som skader på længere sigt. Hopper du nogle gange ned fra liften, uden den er kørt ned? Det gør jeg aldrig. Det står jeg hårdt fast på, for jeg ved godt, hvad det kan betyde. Ja, det gør jeg. Ikke hopper i den forstand, men jeg kommer ned rimelig hurtigt, uden at køre den ned, ja. Hvorfor kører du den ikke ned? Tidspres er en del af forklaringen, og ja, den anden del er vel, at jeg føler, at jeg er så adræt, så jeg gider i citationstegn måske ikke at bruge tid på det, og så, da det går ganske udmærket, så bruger jeg den lille øvelse. Hopper du nogle gange ned fra liften, uden den er kørt helt ned? Ja, det gør jeg mange gange. Og hvorfor kører du ikke liften helt ned? Ja, det er nok, fordi det er hurtigere jo. Lige at hoppe ned. Bøjet ryg og strakte ben giver ryggen et meget dårligt udgangspunkt for løftearbejdet. Ryggens muskler er ikke forberedte til det arbejde, de skal i gang med, og i begyndelsen af løftet er de nærmest sat ud af funktion. I stedet hænger overkroppen blot i sener og ledbånd. Det giver en klart større risiko for rygskader, såsom lumbago og diskusprolaps. Hvis du omlæser fra den nederste halvdel af en postcontainer, åbner du så den nederste låge? Ja, for ellers kan jeg ikke nå ned i bunden af. Nej, jeg åbner som regel den øverste. Aldrig den nederste? Indimellem, men er det ikke så tit. Så hvorfor ikke? Ja, det ved jeg faktisk ikke, fordi jeg godt kan nå op fra. Åbner du så den nederste låge? Nej. Det gør jeg heller ikke. Hvorfor ikke?
Det ved jeg ikke. Men synes du, hvad er det, der gør det svært at arbejde med en god løftteknik? Det kan jo være nogle gange hektisk at arbejde med de her situationer. Så er det jo lige så nemt bare lige at åbne, så løfte op og lige bukse lidt og tage det. Jeg ved godt, det måske på længere sigt kan give en betaling på en eller anden måde, får man en dårlig ryg eller noget, men man springer nok over, hvor det laves mange gange. Hvad er det, der gør, at du synes, det er svært at arbejde med en god løfteteknik i den situation? Jeg ved ikke, om jeg synes, det er svært. Problemet det er måske, at jeg ikke helt er klar over, hvad god løfteteknik er i grunden. Det er vel nærmest mangel på viden om. Wienerbrød og chokolade indeholder det, vi kalder tomme kalorier. Kulhydraterne virker hurtigt, man får et kick og umiddelbart tilfredsstillet sin sult. Men virkningen forsvinder lige så hurtigt igen. Hvad spiser du, når du er ude at køre, og du er sulten? Min madpakke er ganske almindelig råbrød, der er klappet sammen. Min madbragte madpakke er med hjemmefra. Ja, det er alt. Det er lige fra burger med til wienerschnitzel og vin og brød og jamen det er alt. Spiser du nogle gange frugt? Nej. Grøntsager kan jeg finde på at spise, ja. Spiser du nogle gange frugt? Nej. Ja, det gør jeg. Mange gange. Det bedste, man kan spise som mellemmåltid, er en skive rugbrød med let pålæg på. Hvis du ikke vil tage en madpakke med, så prøv med noget frugt. Hvad drikker du, når du er ude at køre? Kaffe og vand. Du drikker vand. Hvor meget vand drikker du? 1 liters penge. Hvad drikker du så, når du er ude at køre? Saftvand. Drikker du nogensinde vand? Ikke så tit. Jeg skal gerne lige have lidt smag i, jeg ved ikke hvorfor. Drikker du også vand? Nej, det er meget lidt. Hvorfor drikker du ikke vand? Det ved jeg i grunden heller ikke. Jeg køber bare cola, og så, fordi jeg er tørstig. Det smager godt. Drikker du også vand? Ja, jeg har altid 1,5 liter vand med. Enten saftvand eller koldt vand. Hvor vigtigt er det at drikke vand? Menneskets krop består af omkring 60% vand. Vand indgår i masser af livsvigtige funktioner i kroppen. For eksempel består vores blod mest af vand. Det betyder, at hvis kroppen mangler vand, så kører maskineriet med nedsat kraft. Fysisk er du ikke i stand til at yde det, du plejer. Din reaktionsevne i trafikken er også nedsat. Kroppen er ligesom en motor. Hvis der ikke er benzin på motoren, så... Tommelfingerreglen siger, at en voksen mand skal drikke mindst 2 liter vand dagligt for at få dækket sit væskebehov. Men jo varmere det er, og jo mere fysisk aktiv man er, desto mere skal man drikke. Med et fysisk krævende arbejde er kroppens væskebehov mindst 3 liter vand dagligt. Og man skal vel og mærke drikke, før man bliver tørstig. Det bedste er at drikke jævnligt hen over dagen. Vand, hvad enten det er postevand eller kildevand, er langt det bedste til at opfylde kroppens væskebehov. Sodavand er ikke nær så velegnet, blandt andet på grund af det høje indhold af sukker, som hæmmer optagelsen af væske. Cola og kaffe er decideret uegnet. Godt nok får man væske ind, men koffeinen har en vanddrivende virkning. Nogle ernæringseksperter anbefaler direkte, at for hver kop kaffe man drikker, skal man drikke 1 ekstra glas vand. Fejl nummer 8 er ikke, at chaufføren bliver stresset, men derimod, at han ikke reagerer på sin stress. Har du følt dig stresset på arbejde? Ja, det tror jeg lyver, hvis jeg siger noget andet. Det tror jeg nok, vi alle sammen har prøvet. Men hvordan oplever du det? Jeg synes, man bliver lidt hurtigere i tabel. Altså, og hvis folk sådan lige rundt omkring ikke kan se, at man har lidt travlt og gerne vil have lidt hjælp, så snakker man nok ikke så pænt til hinanden. Holden for rødt lys og for mange cyklister og ja, sådan et eller andet, ikke? Uden at jeg kan definere det helt præcist. Hvordan takler du det så, når du bliver stresset? Trækker vejret dybt og siger, når jeg ikke frem til tiden, så når jeg ikke frem til tiden, og så plejer jeg nok at kunne få lagt bånd på mig selv. Når du føler dig stresset, hvad gør du så for at blive afstresset? Så tænker jeg på, at det måske snart er slut. Det er nok. Sætter man ned og tæller til 10, og så siger jeg slap af. Har du nogensinde følt dig stresset på arbejdet? Nej. Aldrig?
Det er noget, der gjorde i min ungdom. Det gør jeg ikke mere. Så hvordan gør du så for at undgå at føle dig stresset? Jeg tager det bare stille og roligt. Ligegyldigt hvad? Ja. Altså træk på skuldrene og sige, at det tager den tid, det tager. Altså, men man går ind og stille og er lidt irriteret, ikke også? Fordi at man har en eller anden pligtfølelse over for tingene, at man skal køre til nogle bestemte tidspunkter. Godmorgen, John. Ja, det er Jørgen. Hej, John. Ja, halløj, Jørgen. Chaufføren kunne i den stressede situation reagere ved at ringe tilbage til sin kørselsdisponent og fortælle, at han var forsinket. Okay, det er bare i orden da. Ja, hej. Kørselsdisponenten kunne så ringe til kunderne og meddele, at posten er forsinket, så vi presset blive taget af chaufførens skuldre. Jo, det kan jeg sagtens klare. Der er ikke så langt. Fejl nummer 9. Chaufføren kommunikerer ikke, at han i forvejen er forsinket og føler sig presset, men accepterer uden videre at udvide turen med ekstra kunder. Sidst, hvis du springer en håndfuld over, så skal jeg nok klare den. Kan du så noget andet? Resultatet af en kommunikation imellem kørselsdisponent og chauffør kunne være, at kørselsdisponenten gav en af de ekstra kunder til en anden chauffør. Hvis nu er du forsinket på en tur, og kørselsdisponenten beder dig om at tage 2 ekstra kunder, hvad gør du så? Det gør vi helst ikke. Synes du, man skal sige til kørselsdisponenten, hvis man er stresset? Ja, man skal sige fra, ja, det synes jeg. Det respekterer de som regel også. Jamen, så må jeg tage dem, men jeg kan jo ikke være der før den tid, jeg kom. Synes du, at man skal sige til kørselsdisponenten, hvis man er stresset? Ja, det er rart nok, fordi nu sidder jeg også selv inde på kontoret en gang imellem. Og det er rart nok for at vide, hvis en mand han siger, at det kan jeg simpelthen bare ikke nå, det duer ikke det her. Han har brug for det, så spørg pænt, om jeg har lyst til at hjælpe ham og har tid til at hjælpe ham, så siger jeg, det er okay, så gør jeg det. Selvom du er forsinket? Ja, det gør jeg, fordi så er han jo klar over, at jeg er forsinket. Men synes du, man skal sige til kørselsdisponenten, hvis man er stresset? Ja, det synes jeg, fordi man har ikke nogen chance for at sidde i den anden ende af telefonen og vide, hvordan chaufføren har det ude i bilen. Så det skal vi selv gøre dem opmærksom på. Stress kan opstå, når vi placeres i en situation, vi ikke har indflydelse på. Som chaufføren, der kommer bagud for køreplanen på grund af myldretidstrafik og en forsinket kunde. Han taber indflydelsen på tingene. Det er ikke længere op til ham, om forsinkelsen kan indhentes. Trafikken gør tværtimod, at forsinkelsen bliver større og større. Myldretidstrafik og forsinkede kunder giver ikke nødvendigvis stress, for vi reagerer meget forskelligt på tingene. Nogen vil acceptere, at de ikke længere har mulighed for at indhente en forsinkelse. Andre vil ikke evne at koble fra og vil derfor blive stresset. Det skaber følelsen af at miste kontrollen over tingene, af at tabe overblikket. Det job, man minutter forinden var glad for, føler man pludselig ulyst overfor. Hvad spiser du selv, når du kommer hjem fra en aftenvagt? Nu kommer jeg jo hjem på mange tidspunkter af døgnet, men hvis det er sådan før 10 om aftenen, så plejer vi faktisk at få varm mad. Og er det 4:00 om morgenen, så har jeg tit haft rundstykker med hjem og spiser, når jeg kommer hjem. Og det er det aller værste tidspunkt at spise noget på. Men det er ligesom, man er færdig med arbejde, og så fortjener man et eller andet. Også for at kunne sove. Jeg bruger det faktisk også som sovemedicin. Endelig. Hej, baby. Det er helt normalt, at man ikke kan gå i seng og sove lige, når man kommer hjem. Man er stadig oppe og kører. En times tid foran fjernsynet, så slapper man af og kan sove. Men hvad skal man spise, hvis man er småsulten? Ikke noget stort måltid. Det skal være spist tidligere på aftenen. Det skader både søvnen og maven at spise for meget lige inden man går i seng. Og det skader udseendet, fordi kroppen den ikke forbrænder noget særligt, mens den sover. Hvis du er sulten, så spis noget let. Måske noget frugt eller grønt, eller et par skiver rugbrød. Det er faktisk det bedste. Men hvis problemet er at koble af, er der også andre måder at gøre det på, end at sætte sig foran fjernsynet. Man kan lægge sig til rette i sofaen eller på gulvet og lytte til en CD, man slapper godt af til.
Efter sådan en afspændingsøvelse er man dejligt afslappet og klar til at gå i seng. Ja, tak. Ja. Javel. Det så. Nå, vi pakker bare. Okay.